Nu er det ved at være tid til at tænke på årets nytårsmenu. Og i dag skal jeg vise et bud på en forret, som kombinerer fisk med skaldyr. Vi skal have røget laks fra Jens Sinding med en østersvinaigrette og lidt frisk agurk. Og vi starter med at skære tynde skiver af vores laksefilet. Når man skærer laks, så er det vigtigt at have en god, skarp, lang kniv, som er fleksibel, det vil sige, at den er bøjelig. Og så er hemmeligheden simpelthen bare at skære lange, tynde skiver. Nu skal vi lave vinaigretten til vores lakseforret. Og det gør vi ved at tage 2 østers per næse. Når man åbner en østers, så er det vigtigt, at man kommer ind fra siden på østersen og finder musklen. Og så kan man simpelthen lirke den fri og skrave østersen ned i bunden, og man har sin østers fri. Så skal vi have hakket vores østers. Når vi hakker lidt groft, kommer den op i en lille skål. Vi skal have taget lidt citronsaft. Vi tager en tredjedel af en citron cirka og kommer saften ned i. Vi kommer samme mængde olivenolie, som vi har citronsaft. Og så skal vi have skåret lidt agurk. Agurken er jo ligesom garnituren til vores laks. Og her tager vi og skræller skrællen af agurken, da den er lidt bitter. Og vi ønsker egentlig, at den bare skal smage frisk. Skær inden af en flæk agurken på langs. Og tage lige så stille og roligt alle kernerne ud. Det gør vi ved at skrabe med en spiseske. Og så skærer vi lange strimler af agurken. Og skærer dem til. Nu er det jo nytårsaften, så vi vil gerne have det til at se lidt pænt ud. Så vi skærer lige agurken til her, så vi får nogle ensartede små firkanter. Og så hakker vi agurken den anden vej, så vi får nogle små flotte firkanter. Kommer dem op i vores vinaigrette. Tager lidt purløg. Og der tager vi og hakker det lige så fint, som det overhovedet er muligt. Så blander vi vores vinaigrette rundt her. Der behøver sikkert tilsættes noget salt, da østersen er så salt i sig selv. Så vi har faktisk en færdig salt, syrlig og sprød vinaigrette, som vi lægger ude på vores laks her. Så har vi en nem lille forret til nytårsmenuen. Vi har røget laks fra Jens Sinding med en østersvinaigrette med sprøde agurker. Og hertil kunne man passende drikke en Sauvignon Blanc fra Sydafrika. Velkommen og godt nytår.